Gør et eller andet. Møns og Krause på toppen. Fucking hell. Shit, no thanks. Og JK lige bagved dem i et 3-5-2-system. Ja, ja, Brian, Brian kører 4-2-3. Jamen, så må jeg jo være træner til den kamp. Jeg er ikke uenig. Nå. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver sådan lidt ligesom Circus Illuminate. Det sådan. Den hænger altid i luften. Jamen. Det er aldrig rigtigt. JK og Minecraft. Ja, ja, faktisk. Ja. Perfekt eksempel. Mm. Den er god, den er god. Ja, men vi møder op, og vi kommer ud, og det er kunstgræs først og fremmest, så det er... Det er jo fint, man kan rent faktisk tæmme bold, og den hopper ikke rundt. Mm-hmm. Det er koldt, det kan du nok skrive under på. Ja, men... Men ikke, inden ikke så koldt, det var fordi, det regnede lidt. Ja. Så, og det blæste lidt. Præcis. Men selve sådan vejret faktisk, eller det temperaturerne var okay. Det var ikke forfærdeligt. Jeg bliver sygt overrasket, du stadig... Altså, du kommer bare til alle kampe, når de bliver. Altså, det er sgu vildt. Vi hygger os. Gjorde du ikke sidste år? Nej, det var sådan en eller to kampe ude, så i hele sidste sæson. Så vi kører sgu, hvad er det, 4-4? Den, Du er on a roll? Ja. Ej, hvis du gik selvfølgelig i pausen, så hvis I 3,5. Og den kamp, hvor jeg gik i pausen, var jeg jo stadigvæk til stede. Jeg var bare gået op i kafeteriet. Dem for Just Eat var der næsten mandag. Fair. Det var. Men de kunne også sidde ned, og det var bedre vejr. Og det var bedre fodbold, end det I præsterede. Det vil jeg ikke. Det skal jeg ikke udtale mig om. Men nej, vi kommer ud, og vi kan bare se, der står bare, der står der 16 kejler ude på banen. Ja. Og vi sådan... Var det holdkammeraten, eller hvad? Nej, det var de andre. No. Så vi tænker, okay, den her warm-up, den bliver next level. Bro. Og vi kommer godt, ikke? Og vi ser os bare Morus U19. Og vi kigger altså bare på hinanden. Fuck, de bliver kørt over i den her kamp. Det er så altså, professionelt ud, men sådan, altså, ja. De er lige virkelig nogen, der kigger op i det. Ja. Det, og vi tænkte også bare, huha, det bliver en lang kamp. Ja. Og Tobi, han kommer til at have sit liv og alt det der. Men kampen fungerede faktisk okay for vores fordel. Mm. Altså sådan, det var lidt meget frem og tilbage. Men vi kunne spille med, trods alt. Og hæve 2-2. Efter at have været foran 2-0, så gør den lidt mere ondt, selvfølgelig. Ja, foran 1-0 til pausen, og så kommer vi på 2-0 kort efter pausen. Ja. Og så er de været med kvarter igen, eller sådan noget, skruer de til 2. Ja, det er ret sent, de reducerer. 2-1, og så udligner de med 5 minutter igen. Og der er det sådan lidt, der skal den bare 2-2. Ja. Så skal den bare forsvare sig hjem. Men det var sjovt at spille. Altså sådan det der med, som du nok også kunne genkende til, bare bolden, der bare ligger på jorden. Jamen, altså det er jo derfor, jeg godt kan lide at spille kunst. Jeg ved sådan, når det gælder glidende, og når man bliver fældet, så er det ikke så sjovt. Men jeg kan godt lide kunst, fordi at alle andre danske seriebaner, kan du ikke tæmme en bold, eller aflevere en bold, eller noget lignende. Og faktisk bare få lidt spilkørende, synes jeg ikke. Nej. Så jeg synes, det er rart at spille kunst. Ja. Ja. Jamen, der er jo ikke så meget mere at sige. Nej, vi løb. Den gang med undtagen, at jeg fik brugt al min energi i første halvleg, og det fortryder jeg godt nok. Jeg løb rundt som en eller anden lazy bitch derinde. Du var meget gæst. Jeg kunne simpelthen ikke få noget til at fungere, fordi at i første halvleg, så spiller jeg med Andreas for første gang op på midtbanen, så tænker jeg helt sikkert. Mm. Men sådan, jeg er vant til, at vi spiller sådan noget struktureret pis, hvor altså, han står i venstre side, jeg står i højre side, ikke? Ja. Og Andreas, han er lidt mere den der sådan, basically fucking fri rolle. Mm. Så man havde nogle gange på højre kant, og nogle gange var han venstre kant, og nogle gange var han fucking strækket. Og det gjorde mig forvirret, og de løber fire af den 19-årige tryhard gutter derinde på midten, som jeg skulle løbe rundt og tosse rundt med. Det kunne min fitness ikke lige holde til. Ej, de var i ret god form, dem der, kunne man godt se. Ja, de havde løbet før. Ja. Det havde de. De var i fremragende form. Hvis de bare havde lidt sådan, de havde spilforståelse, det er ikke det, men hvis de netop havde fokuseret os bare mere på sådan... og blive klogere, hvor de sådan skulle rykke mod, så smadrede de os 6-0. Ja, fordi de kørte jo bare på lange skud all over, og de røg jo bare til månen hele tiden, i stedet for lige at kigge op og spille den bredt, og køre noget 1-2 eller sådan noget. Ja. Men vi udnyttede trods alt vores chancer til en vis grad. Det var ikke fordi, at deres målmand havde ret meget at se til. Nej. Men der er også nogle chancer, vi skal score på. Det er der godt nok. Der er altså en håndfuld lind. Specielt lige single out. Han spiller en god kamp, men det er det værste hele, men der er fandme, der er mange gange, man tænker, det er bare ikke det maksimale i fodet, det der overhovedet. Nej, og Silas, den der til at starte med også, hvor den er stor. Hvor han så ikke får afsluttet, hvor jeg sådan, fuck, der skal jeg afslutte første gang. Ja, enig. Men så er det godt, man har Tobi med. Det er det. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl. Hvis han var i virkeligheden, vil han være den bedste afslutter. Fordi det er eddermame et godt mål, han hakker ind. Han angriber. Ja, han spiller venstre kant. Vi kunne godt bruge en angriber. Ja, jeg tror ikke, jeg gider dernede. Så må du ud og fløje lidt med ham, Mække. Siger bare, god træning. Ja. Godt hold. Ja. Ja. God bajer. Bevares. Det har vi også, vil jeg sige. Det har vi ikke også. Og vi har gode vibes. Gode vibes. Hvis I har så god træning, hvorfor er der så ingen gang, der skal træning i dag? Fordi jeg ikke bor i Odense. Jeg har ikke kunnet gå siden fredag. Hvad så ønsker længere derovre? Ja, og rigtigt, siden fredags kamp, der har jeg haltet, og jeg kan stadig ikke gå. Så min gåtur er meget, meget hård, pt.
Jeg er helt død i min, i min læg. Desværre. Ja. Men jeg tror, det virker til, at Tobi trods alt hyggede sig. Det synes jeg også, det virker til. 100%. Ja, han sagde også det også efter, så han kunne godt lide vores hold. Ja, altså at det gav gode vibes. Og også fordi, at vi sælger det meget med, at vores hold er et ultimativt sådan seriehold. Men når kampen går i gang, så er det stadig 100% tryhard, og det er seriøst, og der er ikke nogen, der gider tabe. Mm. Og det kom meget bag på ham, fordi det var faktisk et altså, generelt højt niveau. Og ikke mange, der spillede en dårlig kamp. Nej. Så det tror jeg overraskede ham lidt. Men jeg aner ikke, om han kommer til at starte. Nej. Du må lige sende ham en PB. Ja. Han skal have nogle muligheder på hænderne. Ja, men det er fair nok, men han har allerede en håndfuld, så vidt jeg kan forstå. Ja, det er rigtigt. Han har på muligheder. Ja. Ja, chancen for, at han gider dernede, så det er nok. Ah, men det kunne være fedt. Jeg synes, det var en fed tilføjelse. Også bare i første halvleg, hvor han startede ud på bænken. Altså, så han også bare snakket med folk, og virkelig sådan, han hyggede sig. Det var ikke sådan, han bare sad i et hjørne og bare følte sådan lidt, han spildte sin tid. Det virkede til, at han synes, det var fedt at være der. Og så han selvfølgelig også bare, han virkede til at have god spilforståelse. Det, jeg elskede ved Tobi, det var, hver eneste gang, han fik bolden. Først, han gør det, kigger op. Ja, kigger fremad. Ja. Scanner, er der en, jeg kan slå en lang bold til, eller sådan noget. Hvis der ikke var, så lå han bare være med at tage chancen, så driblede han bare i stedet for. Det var altid altså fremad og det rigtige valg, ja. og uselvisk. Og det synes jeg var pissefedt, for det mangler I virkelig noget af på det hold. Og især også, fordi vi mangler jo faktisk en kantspiller eller angriber, for den sags skyld, til når Lind for eksempel skal afsted og ikke skal spille. Ja. Så har han bare den der gode spilforståelse. Altså, det er jo faktisk et godt løb, han ser af mig til sidst. Problemet er jo bare, at jeg får 30 kramper på den sprint der. Ja. Og så når jeg lige præcis ikke frem til bolden, og så går de op og scorer på den. Ja. Det var lidt... Ja, det var selvfølgelig lidt uheldigt. Var det faktisk din skyld i indkastet? Altså, okay. Så vi har frispark på vores egen bane, og folk de går lidt rundt og snorker, men det er sådan en af de sidste minutter. Og jeg tænker sådan, ved du hvad, nu tager jeg det her lange løb ned mod hjørnefladet, fordi så kan vi få bolden skubbet, fordi vi har virkelig været presset i den situation. Så jeg løber lige gennem alle hullerne, og Tobi ser den. Bolden bliver bare lige lidt for lang, så keeper når ud og tager den og clear den. Og så, du ved, så mangler jeg jo selvfølgelig tilbage på banen. Så kom du ikke hjem igen. Og så plukker de kraft ned med en halv volley ind, eller et eller andet sådan. Ja. Lowe står faktisk også en god kamp. Ja, det gør så, han. Han har nogle gode redninger. Ja. Så ja, det var min skyld alt. Ja, 100%. Men nej, så er alt som det plejer. Ja, men jeg fik min YouTube highlights. Jeg fik lidt tunneller og sådan lidt. Det var fint. Præcis. Ja, det er det vigtigste. Nok om det. Ja, jeg aner ikke, om han kommer til at starte, men han ville nemlig ellers passe fint ind. Fordi jeg tror også, det jeg var lidt spændt på, det er, at det er vigtigt, generelt udvirkende, at man har i hvert fald haft selvindsigt. Altså hvis man er ringe, så får du det at vide, men du får det at vide med smil på læben. Og du kører ikke bare ego hele tiden, for så får du at vide, du skal spille bolden, og så bliver ved, så bliver folk sure, og så kan de faktisk bare ikke lide dig. Nej. Og du skal løbe retur. Altså du skal spille, som om det er et hold, hvor jeg godt kunne få noget vibe af, hvor han spillede før, over på det der sjællandske halløj, Basim FC der, at det er lidt hver mand for sig selv til tider. At det handler lidt om, hvem der kan lave det fedeste mål, eller den fedeste step over, eller sådan noget andet. Ja. Så der, jeg synes, han passede fint ind. Han løb retur, når det var nødvendigt. Han havde også Nico, så han ikke, fordi han skulle lave så meget defensivt. Men han fik en bas, hvilket går ud over mig, åbenbart. Ja, det synes jeg er fint. Jeg fik glemt ting. Det er også fair nok. Jeg glemte støvler noget. Jeg fik debutscoring, fordi jeg havde ham med til kamp. Og så fik vi, jeg tror også, du gjorde, fik bøde efter kamp for at tage billeder med folk. Fordi modstanderholdet skulle tage billeder med os. Er det blevet en ny... Den ligger under andet. Okay. Ja. Det var også bare helt skørt, fordi det er vitterligt modstanderhold, der kommer sådan, og vi gerne nogle billeder, hvad fanden skal I så gøre? Nej, gutter, det går i bødekassen, det kan vi sgu ikke. Ja. Altså, ja, det er kritisk. Det synes jeg også er kritisk. Det synes jeg er sjovset. Det var åbenbart, det blev indført, ja, nærmest lige efter jeg startede. Jeg tror, jeg nærmest spillede en eller to kampe, så fik jeg bøde for det. Jeg tænkte, hvad fanden? Ja, men de har set, der er en moneymaking machine lige der. Det forstår jeg ikke. Mine holdkammerater, de elsker, når det sker. Altså, Det gør vores også, fordi de ved, at de går i bødekassen. Ja. Nå. Ja. Alt det, der er godt ved Birkene, det gør de netop til ondt at putte i bødekassen. Ja. Præcis. What? Det er lige før, hvis du scorer et hat-trick, så får du sikkert også en bøde. Nå, men jeg kan godt lide JK i går. Han spurgte, om der var plads til ham i Birkene, eller i Ryslinge. Så der fik han selvfølgelig et pænt ja. Så. Hvad var det, jeg spurgte for? Det kan jeg faktisk ikke. Der var en eller anden grund til, at jeg spurgte. Jeg kan ikke huske, det var gerne væk. Nej, det var et eller andet joke-agtigt. Okay. Men hvad fanden var det, du sagde egentlig? Ja, det kan jeg heller ikke huske. Nu får du bare til at lyde, som om jeg ikke gider være i Birkene. Ja, det er faktisk lidt dårligt. Det var også planen. Ja, det skal jeg ikke sige videre. Der må være bøde for det der. Der må faktisk være bøde. Og spørge andre klubber, om der er plads. Det er okay, når det er en bedre klub, altså. Spiller du i Horsens, så er det også okay at spørge OB, hey, mangler I en? Du skulle også langt ned for at finde en klub, hvor du kunne se OB og den der. Jeg sad også og ledte rigtig meget. Så må du lige ned i bunden af første division. Nedrykningsspillet i første division. Yes. Nej, de ligger vel i den nordhalvdel eller første division, gør det ikke? Nej. Gør det ikke? De ligger tredje sidst. Nå, jeg havde bare forstået det som, at det var de jyske hold, der lå øverst, og de sjællandske hold, der lå nederst. Nej, det tror jeg sgu ikke. Nå, det kan vi komme ind på senere. Jeg tror bare, at generelt, der er mange flere jyske hold, er der ikke? Sådan.
Oh. Generelt jo, selvfølgelig. Ej, oh shit, ja. Det er der nok, ja. Ja. No. Vi ved faktisk ikke, om vi har kamp i weekenden. Nej, det ved vi ikke endnu. Nej. Fordi den blev jo aflyst. Altså, alle vores kampe bliver faktisk bare aflyst. Nå, ja. Ja, same. Ja. Så det er lidt natur. Sådan er det.